Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Erik Ostrup-kanal. Her har vi IC3-toget. 50. 13'eren. Med røde dør. Og 54. 13'eren. Med røde dør. Og 52. 13'eren. Mit navn er Erik Ostrup-kanal. Her på Fredericias Banegård, året 2019. Mit navn er Daniel Hikker Stokkanal. Husk gå ind og abonnere på Stokkanalens video, og også min egen kanal, Daniel Hikker Stokkanal. Ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Fredericias Banegård, året 2019.